God aften og velkommen til talkshowet Aros. Programmet, der hjælper dig til at skabe mere succes og optimere din hverdag ved at give dig tips og råd og inspiration til dagligdagens udfordringer. Og i dag skal vi snakke om kvinder og økonomi, og det er jo et meget aktuelt emne altid. Vi får jo tit skyld for, at vi er rigtig dygtige til at bruge en masse penge, og at vi ikke rigtig har styr på det med økonomien. Så i dag så har jeg inviteret en ekspert, som ved rigtig meget om det med kvinder og økonomi, og det er Lone Eriksen, der er økonomisk privat rådgiver, og som har været så fantastisk dejlig at komme her og give os nogle fif og tage en snak med mig om det her med kvinder og økonomi, og hvordan vi bliver bedre og mere opmærksomme på, at vi faktisk skal tage ansvar for det. Velkommen til. Tak skal du have. Tak. Tak fordi du vil dele ud af din store erfaring. Tak. Lone, kan du ikke prøve at fortælle vores seere lidt om, hvor du er, du har den erfaring for, og hvad er grundlaget for, at du har fået den her interesse for at arbejde med kvinder og økonomi? Jo, det vil jeg da gerne. Jamen, jeg har jo en lang karriere i den finansielle sektor bag mig. Jeg er uddannet i en bank og har været der i rigtig mange år. Og så har jeg parallelt med det, har jeg studeret NLP og arbejdet med kommunikation og psykologi. Og her de sidste 4 år har jeg været ansat i en ejendomsmæglerkæde som finansieringsrådgiver, hvor jeg også har kørt ud og vurderet ejendom i forbindelse med, at kunderne skulle belåne deres ejendom. Og grunden til, at jeg fandt ud af, at der var brug for en personlig økonomisk rådgiver, det var, at for cirka 2 år siden, hvor den finansielle krise den startede, der skete der et skift i den måde, som bankerne de behandler deres kunder på. Mm. Og det blev tydeligere og tydeligere for mig efterhånden, som jeg kom ud og skulle rådgive de kunder, som henvendte sig til mig. Fordi at ejendomspriserne faldt jo, og det vil sige, at friværdierne forsvandt, og bankerne blev mere og mere hysteriske med rådighedsbeløb og alle mulige ting og sager, jeg skal komme efter dig. Og ofte så, det som jeg opdagede dengang, det var jo, at kunderne de blev overladt til sig selv. Fordi hvis det ikke var en super god kunde eller en VIP-kunde for banken, så sagde bankerne til kunderne, det må du selv om. Du må selv finde ud af, hvordan du kommer ud af den her krise. Selvom at det faktisk var bankerne, der var med til at give dem for meget i lån, så ville de ikke være med til at så løse deres problem. Og kvæg den erfaring, så tænkte jeg, der er brug for en rådgiver, som kan sidde på den samme side af bordet som kunderne. Og det er derfor, jeg har startet det her op. Og så, som du også sagde i indledningen, så har kvinder jo nogle gange et problem med deres økonomi, og så tænker jeg, at jamen, det må være min målgruppe. Ja. Ja, fantastisk. Så hvad er det sådan helt konkret, at vi kvinder ikke, altså ikke interesserer os for? Altså, hvad er det, vi skal blive bedre til i forhold til det her med at, at have lidt mere overblik over vores økonomi, i stedet for at vi bare, om det går nok, eller jeg finder nok ud af det, eller når på et eller andet tidspunkt kommer der nok nogle penge ind, altså, så vi ikke bare har den her laissez-faire attitude til, til vores penge. Jamen, jeg tror, der kan skrives mange store videnskabelige afhandlinger omkring det, og jeg har ikke lavet nogen, men jeg har sådan en fornemmelse af, hvordan det kan være. Og jeg tror, at rigtig mange af os, selvom også nogle, der er yngre, vi er opdraget med, at det er vores far, der har passet økonomien derhjemme. Og hvis man så aldrig nogensinde er blevet fået det lært, hvordan man styrer sin økonomi, jamen, hvad gør man så? Hvis du ikke har nogen forældre, der lærer dig at styre din økonomi, på godt og ondt, fordi man kan også have en negativ overbevisning med hjemmefra, men hvis du ikke har de der forældre, der ligesom opdrager dig med penge, hvor lærer vi det så henne? Jamen, vi lærer det ikke i folkeskolen, man lærer det ikke på ungdomsuddannelserne. Dem, der læser mange år på universitetet, de lærer det ikke engang, det er at styre deres daglige økonomi. Og jeg tror så, at mange af os kvinder, når vi så finder en kæreste eller bliver gift, så tænker vi, at det var min far, der gjorde det derhjemme, nu er det min mand, der gør det. Mm. Men vi har jo også, samtidig med det, har vi jo også tjener vi vores egne penge og får rigtig mange penge. Og så det, som jeg synes, det er, at bankerne har opfundet, eller fanden har opfundet dankortet. Mm. Fordi i det øjeblik, man har et dankort, så kan man bare bruge penge og så penge og penge. Så laver man bare på beløb. Jeg ved fra mig selv, at i stedet for at have et dankort, hvis jeg har 1000 kroner i min pung, så har jeg sværere ved at købe et par sko til 995 kroner, end hvis jeg har dankortet. Okay. Ja. Så et af dine gode råd, det er faktisk at lade være med at have dankort. Ja. Jeg skriver også på min hjemmeside, så at man kan gå hen og hæve pengene i banken, putte dem ned i sin pung, lægge dankortet hjemme i skuffen, eller bede sin mand om at passe på det, eller et eller andet andet, og så have de der penge i pungen. Fordi så hver gang du tager penge op af pungen og betaler, så opdager du, at der er færre penge i pungen. Ja.
Og de der 1000 kroner, jeg har, hvis de også skal bruges til at købe mad til mine børn, og jeg skal også have et klippekort, og jeg har også lovet min mand, at vi skal biografen i aften, jamen så kan jeg, hvis jeg bruger dem alle sammen på sko, hvad så? Ja, okay, så får man allerede konsekvensen med lige det samme, kan man sige. Ja. Kan det være en god idé at skrive ned over, hvad det er, man skal bruge? Altså, jamen, hvad har jeg udgiftet den her måned, og hvor mange penge har jeg? Så man på den måde også er klar om, hvad er der egentlig, som man ikke igen om, jeg skal lige have en trøje, eller jeg skal lige, fordi der er de her de regninger. Altså, det som jeg rådgiver om i mit firma, det er, at du skal have struktur på din økonomi. Og det betyder, at vi sætter os ned sammen og finder ud af, hvad har du af faste udgifter? Det er jo husleje, varme og alle de der ting, som vi ved, der kommer hver måned, der skal betales. Ja. For det op på et skema, eller lave et stykke papir, hvor du skriver det ned, og finder ud af, hvad skal jeg betale hver måned. Ja. Og så få en særskilt konto i banken. En budgetkonto, hvor du sætter det ind på din konto. Så ved du, det der så er tilbage, det har du så til alt det sjove. Mad og tøj og sko og tasker, og hvad vi nu ellers gerne vil bruge. Og så, hvis man er rigtig hardcore, så er det jo en god idé, hver gang man har købt noget, at gå hjem og så skrive det ind, og så holde styr på den måde. Fordi man kan sige, at alt handler om en balance. Mange af os er over i det der felt, hvor vi siger, at det går nok. Der kommer penge igen den første, så kan det dække overtrækket ind og sådan noget. Så man er over der, hvor det er lidt laissez-faire-agtigt. Altså, der er jo grund til, at der er så mange i de der programmer som Luksusfælden hvad der ellers er. Ja. Men det er jo den der, jamen, hvis det først begynder at få overtræk på sin konto, og det accelererer, så kan man slet ikke overskue det. Og så tænker man, det går nok, eller det går ikke, og så kører man bare videre. Så det der med at få overblik, det kan godt være, at man har overtræk, fordi vi kan jo alle sammen komme til at trække over, men man skal vide det. Mm. Mit råd er, at det er bedre at ringe til bankrådgiveren og sige, at jeg har et overtræk på 2.000, end at bankrådgiveren han ringer og siger, Lone, du har altså et overtræk. Hvordan vil du inddække det? Så det handler også om at være ærlig over for sig selv, så man ikke bare benægter, at nu har jeg faktisk brugt de her penge, men at man, når man har gjort det, ser sig selv i øjnene og siger, jamen det har jeg gjort, og så er der en konsekvens ved det, og den må jeg håndtere. Og så må jeg gøre det anderledes næste gang. Lige når jeg. Og så tænker jeg også, hvis der er, man kommer til at bruge for mange penge, så nyd det, du køber. Mm. Vid, at det, du køber, det er noget, du kan lide, det er noget, du kommer til at holde af. Ligesom hvis du vil passe på med dit kalorieindtag, en gang imellem, så spiser man en flødebolle, den nyder man ekstraordinært. Det skal man også gøre, hvis der er, man kommer til at bruge de der 500 kroner for meget, sådan noget, så sige, okay, jeg kommer til at bruge dem, jeg har egentlig ikke råd til det, men det, jeg har købt, er noget, som jeg er rigtig glad for. Ja. Og det ikke bare er popcorn eller McDonald's-mad. Jamen, det er det jo for nogens vedkommende, desværre. Ja, ja. Nu har jeg altid haft det princip, at jeg bruger ikke nogen penge, jeg ikke har. Nej, det er fantastisk. Men hvordan kan man sådan... Altså, det betyder jo ikke, at jeg lige pludselig kan spare op og alt muligt andet. Så hvordan sikrer man sig, at man også kan spare op til ferier eller spare op til pensioner? Fordi det er jo sådan noget, som... I hvert fald, som jeg hører fra mine veninder, at det ikke er noget, vi er interesseret i. Det er der nogle andre, der skal styre på. Nu sådan som mig selv, at jeg er blevet alene og de her ting. Og det er ganske rigtigt, jeg har vidderligt ikke haft styr på det, eller skal jeg sige, har styr på det. Det er også noget, jeg kan blive bedre til i forhold til det. Men hvordan får man styr på det? Jamen, der kan man sige, at det næste skridt fra det, som jeg sagde før, med at så lave en budgetskema og få sin faste udgifter kørt det ind. Hvis man så eksempelvis siger, jamen jeg har 8.000 tilbage, når jeg har betalt mine faste udgifter. Hvis du så tager en vis procentdel af det og siger, 5% af det, det sætter jeg ind på en konto, som jeg ikke kan røre i princippet. Ikke? Og så sparer du op til de ting som ferier eller større, hvis du skal have nye møbler eller sådan noget, så sparer du op på det, og de penge, dem rører du bare ikke. De kommer simpelthen ud af dit felt. Og en måde at få dem væk fra dit felt, det er jo at sige, jeg laver en konto i en anden bank. Okay. Fordi når man så går ind på sin bankoversigt, der kan man jo godt blive fristet, hvis der står en konto med 25.000 på, og tænke, ej, jeg kunne altså godt lige tænke mig den der nye taske. Men hvis man så har den stående i en anden bank, jamen så ser man den ikke, og så kan man komme til at glemme den. Ja, okay. Så det er simpelthen at sige, jamen det rådighedsbeløb, der er hver måned, det tager man en vis procentdel af og sparer op. Hvis man ikke har en pensionsordning qua sit job, jamen så skal man selvfølgelig også sørge for det. Og der skal vi kvinder være endnu mere opmærksomme på det, end vi er nu. Men også til de der... Fordi vi lever længere end det gør mænd vi. Også. Ja, og jeg vil godt sige, at hvis man skal... Hvis de af os, som har et pænt forbrug i dag, hvis vi skal leve for en folkepension, så bliver det ikke sjovt. Nej. Det gør det ikke. Så derfor er vi simpelthen nødt til at så spare op ved siden af. Men min råd er, at tage en vis procentdel af dit rådighedsbeløb, og så spare op hver måned. Fjern det simpelthen fra din konto. Forstår det på kontoen,
så er sandsynligheden for, at det bliver brugt, den er meget stor. Så sådan lige for, inden vi går videre og opsummerer på det, som vi har snakket om, så handler det om at få lavet det her budget, ja, så du klarer, hvad for nogle udgifter du har, og hvad du har tilbage af rådighedsbeløb, og så have kontanter i stedet for dankort. Ja. Læg dankortet væk, og hvis man er rigtig frisk, så kunne man jo bare klippe det over. Lige da. Men altså, at have nogle kontanter, så man hele tiden kan følge med i, hvor meget har jeg? Ja. Måske kunne man også, det ved jeg ikke, om det er noget et råd, du giver, men det var sådan lige en tanke, jeg fik. Sige, men når man har hævet de her penge, så har det her til den uge, og det her til den det uge, kan man og det her til den uge. Så, ja, så man ikke bliver fristet af, at der ligger rigtig mange penge i pungen. Ja. Og så siger du her, det sidste, som vi lige snakkede om, var i forhold til det her, jamen, når du laver budget, så sæt det med ferie ind, opsparing. Lige nøjagtigt. Og for ikke at blive fristet til at bruge den her opsparing, flyt den over i en anden bank, ja, så du ikke ser det hele tiden. Når det kribler lidt i fingrene. Lige nøjagtigt, ja. Sko eller en taske. Ja, eller hvad, ja, eller ja. Hvad støder du ellers ind i, når det er, at du er ude som privatøkonomisk rådgiver? Jamen, ja, altså, det er jo dels det her med at få struktur på sin daglige økonomi. Det er simpelthen det største problem for rigtig, rigtig mange af os. Og det er jo ikke kun kvinder, det er jo familier generelt. Ikke? Men en anden ting, som jeg også støder ind i, det er de lån, man har i sin ejerlejlighed og sit hus. De kreditforeningslån. Det er rigtig, rigtig svært for almindelige mennesker at så kende de lån til bunds. Ja. Og der er det svært at overskue konsekvenserne af, hvad er det for nogle lån, jeg har. Okay. Og det er nogle af de ting, som kunderne har meget stort behov for at få, sikkerhed for, at de nu har det rigtige lån. Fordi hele tiden i aviserne, så bliver der talt om, nu er renten lav, nu er renten, stiger renten, og nu er det godt at have rentetilpasningslån, og nu er det godt at have lån med kontantrente. Og det, ja, hvordan skal man finde ud af hele den jungle der? Ja. Nu har jeg heldigvis ikke noget hus, jeg har lånt til, men det har jeg da haft, og jeg sådan tænker, hvad skal jeg gøre? Ja. Og der skal man jo simpelthen, hvis man ikke vil købe mig til og så rådgive omkring det, så skal man selv sætte sig ind i, hvordan det er. Man kan selvfølgelig også få hjælp i sin bank, altså de siger jo også, hvad det er. Man skal bare huske, når man går ned i banken, at banken er en forretning. Ja. Og ser bankrådgiverne, at det kan svare sig for banken, at du lægger dit lån om i dit hus, jamen så rådgiver de til det. Okay. Ja, det skal man i hvert fald være opmærksom på. Så man skal ikke tro på alt, hvad de siger? Nej, altså banken er en forretning, ligesom alle mulige andre forretninger, hvor du går ind og køber en vare, og de vil få dig til at så købe noget mere. Okay. Ligesom hvis du går ind og vil gerne købe en jakke, så spørger ekspedienten dig også, skal du ikke også have en kjole? Ja. Ja, sådan er det. Og sådan er det i en bank. Og derfor kan man sige, at man er selv ansvarlig for, at man har de rigtige kreditforeningslån og banklån. Og der skal man simpelthen sætte sig ned og så afdække, hvad er det, jeg har det godt med? Altså, hvis man har lån med variabel rente, jamen, så lever man med en risiko for, at din husleje kan stige. Ja. Og hvis man ikke bryder sig om det, så skal man have lån med fast rente. Men hvis man i forvejen har sådan lidt udfordringer med det her med økonomien, er det så ikke det bedste at have en med fast rente, så man ikke bliver skubbet lidt i forhold til den her med variabel rente? Jo, det kan man sige, fordi har du lånet med fast rente, så ved du, hvad din husleje er i de 30 år, du har lånet. Og men nu snakker vi vel at mærke, når man husker... Ja, det er klart, hvis man har kreditforeningslån. Ja. Ikke? Men jeg vil også godt sige til banklån, at der skal man også gå ind og undersøge, hvor meget betaler jeg egentlig i rente. Fordi bankerne, når renten stiger, så sætter banken renten op, og de glemmer ofte at sætte den ned. Og rigtig mange... det kan jeg jo snakke med om. Jeg har jo lige været så heldig at have fået en ny bankrådgiver, der satte min rente ned med 6%. Det synes jeg er jo helt fantastisk. Hun skulle have en præmie. Det skal han så ikke have, jeg har haft. Nej, men... Men det er sådan noget, man skal holde øje med også. Ja, det skal man, fordi at hvis de sætter renten op, så skal de også sætte den ned, når diskontoen den bliver sat ned. Ikke? Nu må jeg lige afbryde dig, fordi nu siger du noget, som jeg ikke er sikker på, at alle forstår. Nej. Men diskontoen? Ja, men det er jo den rente, som bankerne betaler for at låne penge i Nationalbanken. Okay. Og det er jo klart, at den rente, de betaler, skal de jo selvfølgelig have hjem, plus et tillæg for at låne penge ud til dig, eksempelvis. Okay. Ikke? Så det påvirker også? Ja, det gør det. Og man kan sige, at nu har den rente, som bankerne har betalt i Nationalbanken, har jo været lav i lang tid, og derfor så burde renten i bankerne også være lav. Ja. Men det er den ikke altid. Så derfor så skylder man sig selv lige i hvert fald en gang om året at gå ind og tjekke, hvad betaler jeg egentlig på mit banklån. Okay. For det er altid til at forhandle med. Okay. Det er der nok rigtig mange, der tror det ikke er. Ja, men det er det.
Man skal selvfølgelig have nogle argumenter, og man skal argumentere for, hvorfor man vil have sat sin rente ned. Ja. Men hvis man for eksempel har et lån, hvor man betaler 14-15% i rente, og man også har givet banken sikkerhed i sit hus i form af et ejerpantebrev, så behøver man ikke at betale 14% i rente til banken. Så kan man godt komme ned og betale 7-8%, fordi de har sikkerhed for lånet. Okay. Og det tror jeg faktisk, det er de færreste, der ved. Og man kan måske også føle sig usikker på, altså fordi der er den her autoritet i forhold til banker, at jamen, når de siger, at det er den og den procent, jamen, så er det jo det, jeg kan få. Og selvfølgelig kan man jo altid gå til en anden bank og spørge, om man har fået en anden rente. Men du siger til mig, at det er en god idé lige at tjekke i hvert fald en gang om året, hvilken rente du betaler. Ja. Og synes du, det er for højt, og har du allerede i forvejen sat sikkerhed i dit hus, og tage det med ned til bankrådgiveren og sige, ved du hvad, jeg har brug, jeg vil rigtig gerne bede om en lavere rente. Ja. Jeg vil nok formulere det på en anden måde. Ja, jeg vil ikke bede om det. Nej, jeg vil forlange det. Jeg forlanger det. Ja. Jamen, altså, man skal jo tænke på, at hvis man giver sikkerhed for sit lån, så løber banken en mindre risiko, end hvis man ikke giver det. Altså i gamle dage, der var der så et udtryk, der hed, at man kunne få et lån på sit glatte ansigt. Og det vil sige, der får man det. Det bliver vi jo ikke ved med. Nej, men der får man simpelthen lånet uden nogen form for sikkerhed. Og det er klart, det er jo dyrere, end hvis du tilbyder at give sikkerhed. Og det kan man nok heller ikke lige i dag, situation, der har været på den økonomiske marked de sidste par år i hele verden. Altså man kan måske få en kassekredit på 10.000 eller sådan noget, men så er renten måske også 16-18%, ikke? Ja. Og det har jo alt sammen betydning for din private, altså dagligdags økonomi også, selvom det kan virke sådan lidt, men gud, hvorfor sidder vi og snakker om lån og renter og husleje og alle de her ting. Men renterne har jo stor betydning, fordi at nu må man bare se i forhold til min virksomhed, hvor jeg røg ned med 6%, men det betyder jo meget i forhold til det, jeg skal betale tilbage på en eller anden eventuel kassekredit. Og det har jo indflydelse igen på, hvor meget jeg tjener, og igen, hvor meget der er i forhold til forbrug. Altså, hvis man kan se det der fremadrettet, hvad er målet for at undersøge, hvad for nogle renter jeg har, det er faktisk fordi, at du kan sikre dig, en bedre dagligdags økonomi ved at have en lavere rente. Ja. Altså man kan jo sige, at rente det er jo det, man betaler for at få lov at låne pengene. Det afvikler ikke din gæld. Nej. Så i grund og grund skal man bare lade være med at låne nogle penge. Ja, det kan man jo sige, ikke? Men det kan man jo sige. Men det, du kan, hvis du siger, at du har sparet 6% i rente, så vil den fornuftige bankrådgiver, eller den fornuftige personlige økonomisk rådgiver sige, jamen Christina, de 6%, du sparer i rente, dem skal du faktisk nedbringe din gæld med. Ja. Ikke? Sådan at du, fordi målet er jo at komme af med sin gæld så hurtigt som muligt, for det giver jo den der personlige frihed, at man ikke har så meget lån i sin bank. Lige præcis. Ja. Så og der er jo rigtig mange, kan man sige, der også tager nogle hurtige forbrugslån. Ja. Og dem er der jo også rigtig høje renter på, kunne jeg forestille mig. Ja. Det vil sige, så skal man virkelig, virkelig, virkelig være på spanden, hvis man skal tage sådan et lån. Så det anbefaler vi overhovedet ikke? Nej, det anbefaler vi ikke, fordi man skal jo tænke på, at det kan godt være, der står, at det er 22% i rente, de betaler. Det er jo rigtig, rigtig meget. Det har man også mange. Ja, men der er jo også mange omkostninger, fordi når man låner penge, så betaler man jo også for, at der er en, der sidder og laver det her lån til mig, og det vil sige, at der går nogle omkostninger fra. Og de omkostninger, hvis du kun skal bruge 3.000, og du så skal give eksempelvis 800 kroner i ekspeditionsgebyr for at så få det der lån, jamen så får du kun 2.200 i hånden og skal betale 3.000 tilbage og se i forhold til omkostningerne, så bliver det jo rigtig, rigtig dyrt altså. Ja. Så hvis vi sådan lige skal, tænker jeg, køre det sådan helt ned til basis og dagligdags. Så når man sidder derude og ser på vores tos snak i forhold til det her med økonomi, og især kvinder, at vi skal tage større ansvar i at vide, hvad er det egentlig, at vi bruger vores penge til? Hvad er det for nogle renter, vi har? Hvor er det egentlig, at hvad er det for nogle kanaler, vores penge ryger i? Og så vi selv tager ansvar for, og ikke lægger det over til eventuelt en mand eller en bankrådgiver eller noget, men så vi helt sikkert selv har styr på, hvad det er, vi vil. Hvad vil du så give, hvad er dine bedste tips til, udover, som vi har snakket om, at have kontanter, af med dankortet, og så sagde du det her med at lave budget, ikke også? Jamen det, jeg tænker, det er, hvis man rigtig mange kvinder har det sådan, og mange familier har det sådan, de tænker, hvor bliver mine penge af? Ja. Og det selv
højtlønnede og lavtlønnede og mellemlønnede, de tænker alle sammen, hvor bliver mine penge af? Og det er jo udtryk for, at, at man synes egentlig, at man tjener meget godt, men når måneden er gået, så er der ikke nogen penge. I værste fald er der overtræk på kontoen. Og der vil jeg sige, hvis man, hvis man gerne vil have styr på det, så mit allerbedste råd, det er simpelthen, at hver gang, at du har været ude at handle, eller hver gang, du har købt på nettet, hver gang, du har brugt nogle penge, så skriver du det simpelthen ned. Køb dig en, en lille notesbog, og så skriver du det ind i den, hvad har jeg brugt mine penge på, sådan at man bliver bevidst om sit forbrug. Fordi vi vil blive overrasket over, hvad man egentlig bruger penge til, og hvor meget der bare går til snold og alle mulige ting, som, som egentlig er fuldstændig ligegyldigt. Så hele tiden, et par måneder, jeg siger ikke, man skal gøre det resten af livet, for det bliver kedeligt, det synes jeg også. Jeg synes, det er rigtig kedeligt at lave sådan nogle regnskaber, men det kan være en god idé for at få en bevidsthed på, hvad er det, jeg bruger mine penge til. Og så kan man bagefter sætte sig ned og så sige, det her vil jeg ikke bruge penge på mere, det vil jeg ikke bruge penge, det her vil jeg gerne bruge penge på, men få sorteret nogle ting fra. Altså jeg har nogle kunder, som sender kontoudskrift til mig for 3 måneder, og så sætter jeg mig ned og, og ser, hvad har de egentlig brugt de her penge på. Og så efterfølgende, så tager jeg en dialog med dem, hvor jeg siger, hvad er vigtigt for jer at få for jeres penge, og så præsenterer jeg dem for det, som de har brugt deres penge på. Og så kan jeg godt love dig for, at de bliver overrasket. Så det er sådan et rigtigt sundhedstjek, rent økonomisk, ja. og at man bliver bevidst om, hvad det er, man bruger sine penge på. Og jeg tænker jo også, det handler rigtig meget om, at vi tør være ærlige over for os selv. Ja. I stedet for, at når vi bare har brugt pengene, at vi siger, jamen, det var nødvendigt. Ja. Fordi det er ikke sikkert, at det er nødvendigt. Og slet ikke, hvis det er, at du har en gæld, så er det da måske slet ikke nødvendigt. En anden ting, som jeg også synes er lidt vigtig, og det er, at der er mange kvinder, som også slår sig selv oven i hovedet, fordi at de ikke har styr på deres økonomi. Okay. Og der synes jeg, at man skal være opmærksom på, at det består af flere forskellige faktorer. Den ene faktor, det er, at omverdenens pres på os. Vi skal alle sammen være smarte, vi skal alle sammen have nyt tøj, vi skal alle mulige ting, vores børn skal ligne det sidste nye royale tvillingepar, og jeg skal komme efter dig. Altså der er rigtig mange muligheder i dag, og vi er udsat for et kæmpe stort pres. Det er den ene ting. Det kan man jo selvfølgelig være opmærksom på, at man ikke bukker under for. Og så er der også, hvordan har jeg det med mig selv omkring det her? Fordi det kan godt være nogle ting, du har taget med dig fra din familie, nogle ubevidste mønstre, som du ikke er opmærksom på. Og man kan ikke gøre noget ved nogle ubevidste mønstre, før man bliver bevidst om dem. Vi skal op til erkendelsen. Yes, og der kan det være en god idé at så prøve en stille stund og sætte sig ned og sige, hvordan var det egentlig mine forældre, de kørte deres økonomi? Har jeg taget noget af det med, som er godt? Bliv ved med det. Har jeg taget noget med, som er skidt? Prøv at så ændre på det. Og det kan være svært at gøre selv, men bare det, at man får øje på det, kan være skridtet til at komme videre med sin økonomi. Så det er ikke kun fordi, at man er dårlig eller doven eller ikke gider. Der kan være mange faktorer, som spiller ind, som man ikke selv er opmærksom på. Og i bund og grund så handler det jo om, at vi kvinder også tager den side af livet til os også. Ja. At vi ikke bare skubber den væk og siger, at det er der nogen anden ordner for mig. Fordi det er jo også en form for at være i benægtelse. Ja. Og det gør jo ikke, at vi får en sundere økonomi. Og heller ikke, at vi har penge, når vi gerne bliver 80 eller 90, kan man sige. Og det er nok, fordi kvinder også tænker, at det er kedeligt. Ja. Det er super kedeligt. Altså, det er da ikke lige det, jeg interesserer mig allermest for. Altså, jeg synes, at der er mange andre sjovere ting i verden. Men det er nødvendighed, hvis vi gerne vil have den økonomi, vi gerne vil have. Altså, hvis vi gerne vil være klar over, hvad vi har penge, og også kunne skabe os en opsparing. Nogle gange er vi nødt til at gøre nogle ting, vi ikke synes er særlig fede. Ikke? Altså, jeg synes heller ikke, det er så sjovt at lave mad, men jeg elsker at spise det. Altså, der er nogle gange nogle ting, hvor man tænker, at det her det er ikke så sjovt. Men det er jo ikke, hvis man vil have styr på sin økonomi, skal man måske i starten bruge nogle penge på det, eller bruge noget tid på det, eller begge dele. Men så er det jo en helt almindelig daglig rutine, man kan skrive ind i sin kalender, og så sige, hver den 29. i måneden, der tjekker jeg lige, hvordan min budgetkonto ser ud. Jeg tjekker lige, hvad der er af udgifter for den kommende måned. Og hver fredag, så tjekker jeg lige op, hvad har jeg egentlig brugt af penge her, for at så have styr på det. Ja, for jeg skulle nemlig til at spørge, om det ikke ville være en god idé, at man hver uge gik ind og tjekkede, hvad har jeg virkelig brugt mine penge til nu her? Er der nogle steder, hvor jeg lige skal være opmærksom? Mm. Altså, hvordan ser det? Ja. Men det giver jo også på et eller andet plan sig selv, hvis det er, at man har kontanter. Ja. Fordi så ved du jo, hvornår du har brugt dem, eller det ikke har. Ja. Men det er også, hvis man laver den aftale med sig selv, at hver weekend, så tjekker jeg min konto. Ja.
så får man også en meget, meget større fokus på det, og en større bevidsthed, som gør, at man, at man tænker, hov, det der kunne jeg vist godt have været med at købe. Eller, jeg har købt det der, og jeg ved, at det var måske ikke lige det, der var på budgettet, men hold det op, hvor det skønt at have fået det. Den nye frakke, eller hvad det nu er, man har købt, ikke? Ja. Ja. Så brug det så meget som overhovedet muligt, for så siger vi jo, at den bliver billigere. Ja. Der er det ikke sådan. Ja. Ja, Lone, vi skal jo til at runde af for den her fantastiske, interessante snak om kvinder og økonomi. Og vi har løbende rundet op i, hvad det er, at du synes, at man kan gøre anderledes. Men kunne du ikke sådan lige for helt afslutningsvis at sige til vores seere, hvad der er, der kan gøre, at de kan få en bedre økonomi? Hvad der kan gøre dem mere bevidste om deres økonomi, så de kan få, større succes og balance i deres økonomi? Jo, selvfølgelig vil jeg det. Altså, jeg tænker lidt omkring det der med bevidsthed omkring, hvad bruger jeg mine penge på? Ja. Tag en periode, hvor du deponerer dit dankort, har kontanter i pungen, så du hele tiden mærker, hvordan føles den 100 kroner, og hvordan føles det at give den ud. Ja. Få lavet et budget over, hvad du har af dine faste udgifter. Find ud af, hvor stor en del af din rådsbeløb, du vil spare op til ferie og store forbrugsgoder. Eventuelt sætte det ind på en konto i en anden bank, så den ikke står og frister. Det er en fantastisk god idé. Så bliver man ikke fristet. Det er det. Så bliver man ikke fristet. Undersøg, hvad du betaler i renter på din lån i banken, og eventuelt gå i en forhandling med banken for at få dem sat ned. Og vi siger for lang at få dem sat ned, Jo, ja. Ikke bede om. Fordi... Ja, for lang at få dem sat ned. Og husk, at banken er en forretning. Ja. Find ud af, hvad risiko du har på dit kreditforeningslån, hvis du har lån i dit hus eller din lejlighed, og undersøg, kan jeg leve med den risiko? Og kan du det, så er det fint, og kan du ikke, så skal du gøre noget ved det. Ja. Og så tænker jeg også omkring det, vi talte om, hvad er det for nogle overbevisninger, du har med hjemmefra omkring penge og økonomi? Prøv at få sat lidt spot på dem og undersøge, om du kan gøre noget ved det. Ja. Og så snakker vi lidt om det her fast variabel rente, at hvis du i forvejen har udfordringer i forhold til din økonomi, så er det en god idé at vælge den faste rente frem for den variable rente, fordi du så hele tiden ved, hvad der er, du er med at gøre. Og så tænker jeg også, det sidste råd, jeg gerne vil give med, det er, omkring den første, altså den 30. eller 31. gå ind og se, hvad bliver der hævet på din budgetkonto af faste udgifter. Fordi der er der jo rigtig mange banker, som ikke sender det der her en PBS-oversigt ud til deres kunder. Den ligger bare inde på e-boks eller i banken. Og så tænker man, der blev lige hævet 4.500, hvad må de gik til? Men gå ind og hold styr på det, se, tjekker det op imod dit budget, og hvis det ikke gør det, så skal du huske at få ændret dit budget. Så at vi kvinder også skal lære at tage ansvar for vores økonomi, tage det alvorligt, og lade være med at fornægte, hvad vi faktisk bruger vores penge til, at få et overblik over, hvad vi bruger vores penge til, og på den måde skabe balance og sikre os en lang og økonomisk liv. Ja. Ja. Tusind tak skal du have for at komme og dele din viden. Og har du lyst til at høre mere om og se, hvad det er, at Lone beskæftiger sig med, og hvad hun kan hjælpe dig med, så kan du gå ind på hendes hjemmeside, der er 3xw.styrpåpenge.dk. Super, styrpåpenge.dk. Skulle du have lyst til at stille spørgsmål her til talkshowet, eller har du en anden interesse i at fortælle os, hvad du gerne vil høre om, så er du velkommen til at skrive til mig på aros@blgm.dk, og så vil vi tage dine spørgsmål op her i programmet, og vi vil også tage fat i de emner, som du synes er vigtige.